Guds kampudstyr består af bælte, brystpanser, sko, skjold, hjelm og sværd. Dette er ikke kun for den enkelte, men for at hele kroppen, kirken, kan ruste sig sammen. Den åndelige krig er ikke en personlig kamp. For Guds interesse er det nødvendigt, at kroppen ifører sig kollektivt. O præst, ser du stadig på kampudstyret som blot en punkt i bibelstudiet. Det handler ikke om viden, men om en praktisk kald til at ruste sig i livet. Jeg har kun kendt til kampeudstyret. Nu forstår jeg, at dette er et levende udstyr, som skal bæres hver dag. Når menigheden samles i bøn, er deres ansigtstræk fyldt med beslutsomhed og formål, hvilket viser den kollektive parathed til at møde åndelige udfordringer. I den stille morgenlysning, hvor solens stråler bryder gennem skyerne, opstår håb og guddommelig vejledning, når folk holder hænder og symboliserer styrken i fællesskabet. En ung kvinde med lukkede øjne er dybt koncentreret i bøn, omgivet af et varmt, gyldent lys, der giver hende fred og styrke. En mangfoldig gruppe menighedsmedlemmer står i en række iført symboliske stykker kampudstyr, som hjelm og brystpanser med hovedet hævet højt, klar til at møde enhver udfordring sammen.